Hej, og velkommen til. I dag skal vi gøre den her, det her album færdig her. Men først så skal jeg lige ind og have vores chat op og køre ind på min YouTube. Hvad siger min telefon? Hov. Jeg skal lige ind og have, så jeg kan se chatten her. Det var irriterende. Hvorfor kan jeg ikke se nogen live chat her? Mærkeligt. Ja, man kan slet ikke se chatten på min iPad mere. Det var da irriterende. Nå, så går jeg ud der, så går jeg bare på min computer. Det er bare lidt irriterende. Jeg er der lige om et øjeblik. Vi har også lige et par minutter, vi kan løbe på. Så kan jeg se chatten. Hej Malene. Hej Jytte. Hej Helle. Og hvem kigger jeg ellers med? Og Anne. Hej Anne. Og hej Pia. Og hej alle de andre, hvis jeg ikke har noget sagt hej. Så skulle vi jo gerne være at være der her. Bare jeg tænder, fordi jeg kan ikke se chatten over på min iPad. Det er så belastende. Jeg ved ikke, hvad der sker. Nå. Og hej Lilan. Og hej Jytte. Det er ikke mange, der lige pludselig kommer på nu. Ej, hvor dejligt. Og hej Tine. Jeg tror, vi skal måske have rykket den her en lille smule op af. Hov. Der var jeg forsvinden her i mængden. Det går ikke. I må lige sige til, hvis det er, at min lampe den blænder. Så må jeg lige lægge noget på mit mit halløj her. Hvad hedder det? Mit underlag hedder det sgu da. Nå, klokken er 20. Og velkommen til jer alle sammen. Vi var jo gået i gang med den her fine album her med læderpapir, som vi har fået indfarvet. Og vi har puttet de der dimser ind i midten. Og som jeg sagde, så vil jeg putte pyntepapir på dem. Og som I kan se, så har jeg også sat den fast inde i. Jeg viste jer jo sidst, hvordan man skulle gøre det. Men vi gennemgår lige her, hvad jeg får lavet her. Jeg får lavet sådan en vinge her. Det jeg gjorde, det var, at jeg tog sådan en her. Og havde en lille ekstra stykke herude. Den bukkede jeg ned. Og lagde den her ind under. Og lagde papiret herpå. Så puttede jeg en magnet på. Og jeg har puttet en magnet ind under den her lomme her.
Nej, det var her, den sidder. Ikke i nogen lomme, det kunne jeg godt mærke nu. Det var her. Og her der er der så en lomme, som sagt, hvor jeg bare lige har proppet noget ned i. Det er ikke noget, vi skal bruge, eller måske skal vi. Jeg kan ikke rigtig beslutte mig endnu, men lad os se på det. Og her der har jeg også fået lavet en lomme. Jeg tænker, det kan I jo godt selv hit ud af med lommer. Og der var der også en lomme. En sjov en. Og her. Her der har jeg bare taget to stykker papir. Den ene er lidt kortere end den anden. Så lige med jeg først den der på. Det skulle jeg så ikke have gjort, fordi jeg ville også godt have haft en lomme ned under her. Men nu fik jeg gjort det sådan. Så er det bare sådan. Og så en ekstra lomme her, som man også kan putte noget i. Og så herude i siden er der også en lomme. Oh ja, og heroppe er der en lomme. Men jeg tænker, jeg vil lade den her side på. Fordi så kan man både have noget her på den ene side. Og på den anden side. Og her der er der den her lomme, der bare er hel. Den har jeg også klistret på den ene side hernede og på den anden side. Og de der folder der. Og så er der også en lomme her. Og der har jeg lavet det sådan, så den skulle vippe ud her. Hov. Nu kan I se, hvordan det er limet på her. Den er gået af, kan jeg se. Det er bare pergamentpapir, jeg har limet på. Det var så meningen, den skulle have været sådan her. Men nu synes jeg, det var meget sjovt lige at have det her sammen. Prøv at se, det er fra 1910. Det er helt vildt. Og som sagt, var der en lomme her. Og jeg har lavet en lomme her. Og kuverten her, det er en af dem, som vi lavede sidste gang. Eller forrige gang. Så jeg lavede det her lille søde album. Jeg skal nok vise, hvordan vi gør det. Så lavede jeg bare sådan en lille holder her. Nu her, efter jeg har fået den lavet, så ligner det sådan lidt de der sumobryder underbukser. Som de er på. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kommer til at tænke på det, men det kan være. Og den her har jeg så lukket helt tæt, så der kan ikke komme noget ned i. Men det gør ikke noget, vi har lige en, der er lidt stabil her. Så har vi lavet en flap her, hvor der er jo magnet ind under her og her, så den klapper sammen. Og så har jeg bare lagt noget ned her. Og det sidste her, der er også bare proppet nogle papirer ned i, det er også en lomme. Og så fik jeg min mand til at bruge min, den her hullemaskine her, eller hullehaløjer. Til at proppe ned i, fordi nu var den blevet så tyk, så jeg havde simpelthen ikke kræfter til det. Så det måtte manden min lige gøre. Og derudover så har jeg jo fået symaskinen nu. Jeg har fået den af min far, og jeg er bare super glad for den. Så jeg har lavet sådan et lille dims, jeg tænker, vi skal måske have udenpå her. Jeg er ikke helt sikker endnu, måske oppe. Det jeg har gjort, det er, at jeg har taget et stykke karton. Over det karton, der har jeg så lagt det her blonde. Og oven på blonden, der har jeg lagt noget osteklæde på. Og så har jeg selv skrevet Junk Journal. Det har så stedet forkert, kan jeg se nu. Det hedder J-O-U-R-N-A-L. Skidt pyt. Der er der ikke nogen, der ser. Kun mig. Så jeg laver den om. Og så har jeg ellers bare syet herinde. Så. Men den vil jeg gerne vise, hvordan man gør. Fordi nu skal jeg lade den om. Og min symaskine står lige herovre ved siden af mig. Så det er rigtig dejligt. Så det er, hvordan den ser ud nu. Når jeg har sat alle de her i her. Er der nogle spørgsmål, inden jeg går videre? Jeg kigger lige med her. Se her. Ingen spørgsmål. Og velkommen til alle jer, der kommer på nu. Der kom lige en hel stribe. Det er dejligt.
Jamen skal vi så ikke bare lægge ud med at lave den her? Så jeg har også lavet den her lille en, hvor det er samme princip. Det er den, jeg har lavet en video med, hvordan man lavede den her. Og så har jeg jo så bare ikke vist, hvordan man lavede den der, men nu laver vi den. Skal vi se, om vi lige kan bruge noget af det karton, der ligger her i. Nej, vi tager ikke noget af det karton her. Så finder vi lige noget. Jeg har taget af det der rest af noget, jeg har liggende lige her ved siden af. Resten af det er noget af det, som jeg har brugt. Jeg har sådan en, der er foldet lidt. Skal jeg vente lige til her. Kan vi se. Den må max være 13. Det vil sige, at vi tager to fra hver side. Og en mere, så den regner jeg altid. Så cirka 5 cm. Passer ikke også med det her? Så bliver den af. Og den er lidt længere, kan jeg se. Den er 10 cm. Ja, det må den godt være. Vi tager en 10 cm. Sådan der. Og den her, den er 4,5 cm. Så vi tager 4,5 cm her. Hvis den er. Og det er helt lige meget med, hvad det er på noget karton, du bruger. Sådan der. Så tager vi den her væk. Jamen, god aften, Annette, og velkommen til. Jamen, tusind tak. Tusind tak, tusind tak. Nå, det var den der. Vi skal lige bruge en lille en mere, vi skal skrive på, men der havde jeg lavet sådan nogle en masse af. Fordi man kan altid bruge nogle dutter til lige at hurtigt at skrive på. Dem her, så har jeg fået lagt et andet sted hen. Det er da klart. Nå, vi tager bare den her så og skriver på. Det er lige meget. Den bliver alligevel farvet til. Så vi kan bare sætte den her. Nu må vi se, om jeg kan finde ud af at klippe lige den her gang. Det kan jeg garanteret ikke. Åh, det ser meget lige ud. Men det går ikke så meget. Sådan der. Og så tager jeg lige min kasse her med blonder. Jeg har en til. Det behøver jo ikke at være ens med den anden der. Jeg har sådan to kasser her. Jamen det vil jeg da rigtig gerne, Annette. Der problemet er bare, at når det er, jeg har haft sat noget op til at skulle undervise lidt i det, så er der enten ikke nogen, der har svaret, eller ja, men de kan da komme an på en prøve igen. Jeg har en masse af de her. Skal vi prøve at tage den på os? Kan vi se her. Max 10 cm. Vi tager det cirka her. Hops. Sådan der tager vi. Og så tager vi. Vi indfraver det, så det gør ikke så meget. Og jeg hang der lige fast. Men jo, det kunne da være rigtig hyggeligt at lave scrap-kurser. Helt sikkert. Jeg er med på noderne. Måske den lyser den. Nej. Jeg tror, vi tager den her igen. Og det her, det er nogle blonder, jeg har fået. Af en rigtig sød kvinde. Jeg fik dem i hvert indegave, i stedet for en blomst. Det blev jeg jo super hammerende glad for, fordi jeg er ikke til blomster. Man skulle næsten tro, hun vidste. Men det gjorde hun altså ikke. Nå, lad mig lige se den her. Hvor mange kan vi tage her? Vi tager bare 3.
Sådan der. Sådan. Og lad os se. Hov, den her skal herovre. Nej. Skal vi tage den her på som baggrund? Ved du hvad, det gør vi bare. Og det er en af mine søde engle, der har givet mig nogle af alle de her mange blonder her. Og jeg er bare så glad for det. Og det er jeg søde Jytte. Så tager vi også lige noget cheesecloth. Oste. Lærret. Hedder det på dansk. Sådan der, så sætter vi lige dem her væk. Sådan der. Den her linje, jeg kan altså komme her og ligge. Måske der. Sådan. Og lad os se, hvad vi har fået frem her. Hvis vi starter med den her og skriver Young Journal. Vi starter ud med en blyant. Og skal vi lige have den her, så kan vi nogenlunde se, hvor meget det fylder. Hvis vi nu starter her. Jeg kan desværre ikke zoome ind. Sådan. Og så skriver vi det bare lige med en sort pen. Hvis jeg kan finde en. Nu skriver vi det bare med den her. Den her, det er en Micron 0,1. Eller 0,1 hedder den bare. Jeg ved ikke, om I kan se det. Junk. Junk, junk. Jeg visker det lige hurtigt ud. Jeg skal lige hurtigt tørre det. Og når jeg så har gjort det, så laver jeg så skygge ind på. Sådan der. Så er det sådan her. Kan vi se, om vi kan se det? Det kan vi godt. Sådan ser det ud nu. Nu hedder det J-O-U-R-N-A-L. Og ikke ligesom før, der havde jeg vist lige glemt et O. Den var gået på sommerferie. Jeg laver det bare lige hurtigt. Jeg kan prøve at vise det med et af bogstaverne. Kan de prøve at rejse mig op? Så de kan vise, hvordan jeg gør det her. Så er det bare det der J der. Så man har det sådan her. Så går der en streg ned her. Og der kører jeg så bare en streg lige så forsigtigt hen ved siden af. Og jeg bliver ved indtil da jeg føler, at den er tyk nok. Og så farver jeg den bare. Nu bliver det godt nok lidt skævt og sådan noget, fordi nu står jeg op. Sådan der. Måske vi kan gøre det på den her. Det er måske bedre. Og så har vi bare ude her. Sådan der. Og ude. Og det er lige meget hvilken af siderne du kører det på. Det bestemmer du helt selv. Så. Og vi lige har lavet den sådan der. Så.
så fik I lige en undervisning om, hvordan jeg gjorde. Det var godt nok besværligt at stå op og gøre det, altså. Men pyt nu med det. Det var sjovt. Det var rigtig sjovt. Jeg tager så lige den her rasper. Man kan også gøre det, at man bare tager en saks. Jeg kan godt vise, hvordan man gør det, når det er bare en saks. Vi lægger lige den her væk. Så kører man den bare ned på siden her. Indtil den flosser. Og man kan gøre det lige så mange gange, man har lyst til. Man kan skære ned i det og krølle det og gøre det vådt, og så krølle det. Og der er mange måder at gøre det på. Sådan der. Så, det er den ene af dem. Og det var den anden. Og så bagefter, så spatter vi lige kanterne. Hvis der er nogen, der er i tvivl om, hvordan jeg har sat siderne ind, så må I meget gerne lige skrive det. Tusind tak, Annette. Sådan så jeg lige kan vise, hvordan man satte siderne ind i selve bogen. Det vil jeg gerne lige vise, hvis det er. Men ellers tror jeg nok også, at jeg viste det sidste gang, hvordan det skulle gøres. Sådan der, så har jeg også fået alle siderne her. Og så kan man jo sætte den, hvordan man nu har lyst til. Men inden da, skal jeg lige have fnuller væk her. Der skal vi så have den her som bagklæde på. Og nu venter jeg med at klippe den til. Så jeg gør det, at jeg lægger lige den her og tager mit bogbinder lige. Nu vil jeg lige finde ud af, hvad vi skal have op og fremme. Vi tager bare den her side. Og så dutter jeg kun der, hvor det er, at der er sådan meget tæt. Sådan der. Vi glemte at svære det. Det er typisk mig. Så putter vi bare den på. Så sværter vi bare nu. Ingen problemer der. Og jeg tager Gather Tricks. Oxidblækken. Ja, vi kan sagtens nu det nu. Vi kan bare lige vippe den ned sådan her. Kan vi altid lige proppe noget mere lim på, hvis det er, at det ikke virker nu. Det gør jeg ikke spor. Og så tager jeg også bare lige sådan lige på den her blonde. Bare lige sådan lidt. Sådan der. Ikke ind i midten. Det er lige meget. Vi skal så have det her. Jeg tror, den ligger dobbelt. Jeg tror, der er to her i. Det er der også. Der kan man så rive nogle af dem fra, og man kan lade være, eller hvad man nu har lyst til. Jeg går lige og lægger den heroppe. Ligesom jeg gjorde på den anden. Sådan der. Jeg kan bare lige have den til at ligge ordentligt. Sådan der. Og så putter jeg bare lige, løfter lige op her og putter lidt lim. Sådan der. Og så skulle jeg så have den her på. Vi kan folde den lidt sådan, så den ligger lidt på skudt af hinanden. Så tænker jeg, at vi skal måske have den her på samme størrelse med den her. Og det passer lige med den her bue. Kan jeg se. Sådan der. Den kender vi også. Vi smider dem ikke ud. Ikke blunder. Og så lægger vi den lige for skudt af hinanden her igen. Vender den om. Kan vi have det her om bagpå. Så vi putter bare lidt. Lige her.
Og så den her. Strækker vi lige lidt. Så holder vi lidt lidt, indtil den er nogenlunde tør. Skal have noget mere lim på her. Den blev lidt skæv, men det gør jeg ikke noget. Skidt pyt med det. Sådan der. Vi skal også have den her på. Måske skulle vi have den ovenover den her gang. Eller lidt ud over kanten måske. Skal lige se, hvor vi vil have den her. Vil det måske kun to, og så sætte den herude. Nej, de skal være hernede. Ho ho. Pille lige lim på bordet her. Skidt byt. Nå. Jeg limer lige dem her på. Det er ikke vigtigt at lime, hvis man skal sy det. Så kan man bare lægge det så godt, som man nu kan, og så... Ja, det var op til en selv. Så nu til kanten her. Og så tænker jeg, at vi skal have den her siden her. Måske lidt ned. Vi tager den der. Vi putter også lige noget lim på den her. Skal vi sætte den sådan her. Og så skynder jeg mig lige hurtigt over til min symaskine. Det jeg gør, da jeg laver lige en... Jeg syr den ligesom jeg har gjort her ved. Det tager jeg ikke med en to. Det tager det ikke engang. Kan vi se, den er stille på, så den på B. Og skal man huske, der skal altid være undertråd på. Min sakse. Så. Okay. Det prøver jeg lige at vise om lidt, Helle. Sådan, så er den syet på her. Så blev den meget fin. Men nu fik jeg heller ikke svært det, den der. Så det vi gør, det er, at vi kører den bare på kanten her. Så er vi også sikre på, at vores alt det andet her får farve. Og det gør ikke noget, at den bukker lidt og sådan. Sådan der. Så sværter vi bare ud over det hele her. Jeg tror lige, jeg skal have de der lange tråde lidt af. Og vi sætter lige det her væk. Den her lægger vi også lige pænt væk. Og nu er den stadig forkert. Jeg er glad for, at jeg lige nåede at se det.
Selvom skriften her blev ikke så pæn, men det gør ikke noget. Det kan jeg heldigvis rette. Og så tænker jeg, vi skal have den her, fordi vi skal have noget et eller andet herfra. Så det er bare lige om, hvordan vi skal sætte den helt. Jeg tror bare, jeg sætter den sådan her. Ja, det gør jeg. Jeg klipper den lige til her. Man havde ikke behøvet det, men det kan jeg godt lide. Og jeg skød min skarp her, kan jeg se. Jeg køber lige ned under de der, der skulle stikke ud. Sådan der. Oh, der fik jeg fat i kartonen bag. Så tager vi lige igen her, bare lige... Det der osteklæde her skal lige have løftet lidt op her. Sådan der. Så. Så tror jeg bare, jeg sætter den på her. Så er den fin. Jeg kan lige have den helt ned her. Sådan der. Nu kan I også se, hvordan den er syet om på den anden side. Man skal passe på med at gøre det for hurtigt, fordi så bliver det sådan noget grimt noget, som jeg gjorde til at starte med. Det var lidt øv. Men symaskinen har jeg fået til at skulle lave sådan noget her med. Så kan vi lige se her. Vi sætter den der. Så holder jeg lige et øjeblik her. Kan jeg lige fjerne alt det der fnutter. Lige putte min dut på. Så kan den lige ligge herovre. Jeg tror lige, jeg prøver en dut på her, for lige så at holde lidt på det, tror jeg. I mellemtiden kan vi jo lige skåle i kaffe her. Nå, men jeg skulle lige vise hurtigt, hvordan man skulle sætte dem der sammen. Lad os nu sige, at den her den er mega lang. Lad os bare antage, at det skulle være her i. Så kan vi godt gøre det på den her måde her. Det er nok lidt mere realistisk at se, hvordan man har det sådan nogenlunde samme størrelse. Cirka sådan der. Og så tager man lige sit scoreboard her. Hov. Sådan der. Og et falseben. Vi lægger den lige helt ud til siden. Jeg skal lige se, om man kan se det. Kan man godt der. Jeg tager så sådan en her, eller man kunne tage et almindeligt falseben. Jeg har den, der hører til her. Det kan vi da godt bruge bare i dagens anledning. Lad os så sige, at vi skal have noget af den siddende fast på baghalvøjen her. Så vi tager for eksempel en kvart. Og så tager vi en halv. Og en halv. Og en kvart. Og hvorfor det skal være en halv og en halv? Det er fordi, de her halve her, det er dem, der skal vende opad. Sådan her. Og så vipper man den rundt her. Der hvor det er, vi så skåret ned. Ikke skåret, men falset ned i. Sådan der. Og så kan vi også gøre det med den her. Jeg er ikke så god til at vise det på den her måde her. Sådan der. Det vil så sige, at man skal have et stykke her og et stykke her, hvis man kun skal have en side i. Så vender man den om, putter dobbeltklæb med tape. Kun i den ene side, det er rigeligt. Nu putter jeg bare lige almindelig lim i. Altså du vender den på hovedet.
Skal vi se her. Jeg skal lige kigge mere på min skærm her. Altså, man skal have den sådan her, inde i bogen. Og så vender vi den om, så buklingen vender nedad, hvor det er, at det er den ene side her, der skal være lim. Om det er dobbeltklæbende tape eller bogbinderlim, det er helt lige meget. Vi kører den ned der, og så maser man dem her sammen. Og lige sidder og trykker lidt der, sådan. Sådan der. Ikke? Så er den nemlig flad på den anden side. Og der putter man også dobbeltklæbende tape på. Fordi så til sidst, så kan man så gå ind og lægge den. Kan jeg vise her. Nu gør jeg det bare lige omvendt her. Så kan vi lægge den ind her nemlig. Sådan der. Ikke? Nu lader vi lige ligesom om, at vi har armene ude her. Hov. Min nejlagt, den har det godt nok lige smittet af. Så kan man bare se. Så nu kommer den til at se sådan derude, når vi har den inde i. Så gør man det, at man putter dobbeltklæbende tape herpå, og man putter dobbeltklæbende tape herpå. Så tager vi den her. Vi lader lige den, som om den her den er lang. Nu har jeg bare lige taget sådan et, sådan en folie her. Og så lægger man den op til her og indover. Så ripper man den lige ned og fjerner det dobbeltklæbende tape her, kun på den ene side til at starte med. Du skal ikke have den helt ned at ligge. Så tager man den helt ned at ligge, så får du svært ved at bevæge den. Du skal lige have et par millimeter fra kanten af og ud til din, hvor der er, du limer. Eller hvor du har de papirer. Og så når du har gjort det, så vender du den om. Så sidder den jo fast her, og så bliver du det dobbeltklippende tape af. Og så har du en vinge, eller en lomme, eller hvad det er, man gerne vil have. Men jeg viser det også her i... Ja, på et tidspunkt. Jeg har lige lavet sådan et gråt album. Et stort et. Nå, den er stort. Men det tager vi på et andet tidspunkt. Så det er den her, vi lige skal have lavet. Gav det mening, Helle? Jeg maser lige den her lidt mere. Jeg tror, den er tør nu. Og så løfter vi bare lige op her. Bare for at få lidt fylde. Så tager vi lige noget seambinding. Jeg tænker, at vi skal have den ind og ligge herinde bagved. Så vi gør sådan her. Stikker den ind igennem her. Nu skal vi selvfølgelig have lavet det der barrow der. Og så skal vi have den til at følge rundt. Det vil sige, at vi skal have den lidt længere nu. Rive i den rigtige ende her. Nu tror jeg, at den er der. Ja. Vi tager den der. Man skal have et pænt stykke. Hov. Du skal have en rimelig længde på på båndet her i hvert fald. Og så kører vi ind igennem her. Sådan. Det var meningen, jeg også ville have farvet det her, men jeg synes, det måske også bliver lidt for brun. Men man kan jo gøre sådan her, så det bare lige får en lille edge, hvis man kan sige det sådan. Eller... Bare lige sådan. Så det ikke er kridhvidt. Skal se. På den side, den der side, og så den her side.
Den kan man også bare gøre det. Du kan også dyppe det i vand, hvor der man propper en masse af det der på. Men, sådan der. Hov. Den sad da godt nok lige først, den der. Sådan der. Og så kan vi binde den rundt om her. Og så kan vi putte et eller andet på her, som vi så kan vippe ind under. Sådan der. Vi åbner den igen. Fordi nu skal vi jo have nogle af de der ind, som vi har lavet her på det sidste. Vi har jo lavet nogle forskellige kuverter her. Og i nogle af kuverterne ligger der noget i. Og vi har så den her, som jeg lige havde bare taget ud af. Og så har jeg også nogle hernede i, som vi har lavet. Og også nogle kuverter. Sådan der. Og jeg har fundet sådan nogle her frem, jeg har lavet for meget længe siden. Sådan der. Og så har jeg fundet sådan nogle her frem, som jeg også lige måtte klippe til og så videre. Så hvis vi sætter den her over. Og så har jeg fundet dem her frem. I tilfælde af, at vi beslutter os, der også skal være lidt bling bling på. Ja, papirerne er lige lange med selve harmonikaen. Men jeg kan lige prøve at lave sådan en hurtig en her i morgen. Bare en hurtig video, hvor det er, jeg lige viser, hvordan man gør det. Det bliver bare sådan en hurtig film. Et hurtigt tricks til at lave album, kan man kalde det. Nå, den her. Der har jeg simpelthen taget noget af det der, jeg har farvelagt for meget, meget længe siden, papiret her. Og der har jeg taget nogle stykker. Og så inde i midten, der har jeg syet det. Men først har jeg lige proppet det her på her. Noget blonde. Jeg tænkte, det gav sådan ligesom en ekstra wow. Ligesom jeg viste, hvordan man lavede den her. Der brugte jeg jo bare elastikker. Og nu har jeg bare proppet den der ovenpå. Men princippet er det fuldstændig det samme som her. Jeg har også lavet et andet album her, men det kommer vi ind på et andet tidspunkt også. Jeg har lavet lidt forskellige sjove albums her på det sidste, og det har været en fornøjelse at sidde og lave. Nå, hvis vi starter med at åbne op her, så har vi jo den her side, hvor der vi åbner op her. Buit. Vi har en domme. Skal vi se, om vi kan få den her ind i. Det kunne vi godt, faktisk. Så skal vi bare lige ind i den her og have lavet et eller andet felt herinde i, hvordan man kan skrive ind i, fordi det er ikke så godt at skrive på den der. Vi tager bare noget af det hvide her. Nej, ved I hvad? Så tror jeg faktisk, at vi gør det, at vi tager noget papir, som jeg har lavet på her i forvejen. Sådan noget her. Ja. Lad os lige bare skære 10 cm af. Jeg tænker, det måske nok. Jeg skal snart skifte blad på den. Og den her har jeg lavet med en lineal. Super fed lineal. Sådan en sjov en. Jeg fnuller den helt vildt. Kan vi ikke lægge den her om på egentlig? Under ølæg. Ja, Annette. Det var den første del. Det her det er andet del. Den ligger på YouTube, så du kan bare gå ind og kigge på den derinde.
Så den passer her. Så man skulle måske tage den her. Bare for at have noget sjovt med i bunden. Så det gør vi. Så har vi også dem her til senere. Vi limer lige den på. Og nu er der flere, der har også spurgt mig om en skabelon på det her album her. Og nej, det har jeg ikke. Det er bare noget, jeg bare tog, bare lige sådan. Og lavede, mens vi var sammen. Men jeg tænker da, jeg kan da godt skrive målene op, hvis det er. Eller måske lave en PDF-fil. Det kunne også være. Sådan der. Så har vi den her. Så igen, glemmer vi at svære dem. Det gør ikke noget. Så kan man bare lige gøre det stille og roligt heroppe af. Det gør ikke spor. Ja. Så ligner det næsten, at det skal være bare sådan. Og papiret her ligger også inde på YouTube. Men jeg har lavet det med kaffe, og jeg har lavet det med te. Og med krums og alt muligt. Ja. Sådan, så kan vi proppe den her ind under. Man kan altid, skal vi ikke lige putte noget pynt på os, så det ikke bliver sådan noget kedeligt noget. Vi har sådan en lille dut her, hvor vi kan proppe på. Her måske, hvis jeg da skulle få fat på den. Den her. Den skal da ligge ned. Sådan der. Så kan vi da klistre den på, og så er der lidt pynt på den. Tak, Helle. Sådan der, så er vi bare den midt på sådan en cirkus. Plus minus. Jeg er jo skæv i ansigtet, så jeg kan ikke finde ud af at sætte det lige. Så har vi lidt her også på. Og så putter vi så ind her. Og jeg synes næsten ikke, vi skal pynte den her, fordi jeg synes, den er så flot med det skrift der på. De er fra noget af det der med den her, med æslet. Nå, det er den. Og jeg synes heller ikke rigtigt, der skal noget på her, men jeg tænker måske, at vi skal prøve at lægge den der. Så jeg tænker måske en lille dims, man kan putte på. Jeg har måske en lille dims her. Det lille dims. Ej, den forsvinder næsten helt. Det bliver synd. Måske der kan blive lettere. Ej. Jeg tror, vi gør sådan her. Får lige noget mere farve her. Sådan der. Jeg skal snart skifte. Sådan. Så kan man ikke se det. Vi lukker den ned. Jeg kan ikke rigtig beslutte mig, om man skal have noget her på. Men jeg tænker måske... Nej. Jeg synes, det er meget pænt, når man kan se det sådan her, ikke? Så åbner vi den op her. Så har vi en lomme. Og så tænker jeg, så skal vi næsten have nogle af de her kuverter her, vi har lavet. Lad os lige kigge ned i den her. Og se, hvad vi har her. Af sjove ting. De er ikke lukket endnu. Der er den her aflange en her. Og dem her, der er PDF-filer inde i gruppen. Så det er bare at rive ned. Og printe ud, det er helt gratis. Jeg tror, det vi klister den her. Så gør jeg det bare her på den her, fordi den her den er lidt længere end den anden er. Så bare lige lidt lim op af. Sådan der. Sådan. Nu skal vi have fundet på et eller andet her til. En lukning af en art måske. Eller så skal vi... Kan vi se her, vi har sådan en her. Sådan en sjov en her.
skal lige prøve at vise den rigtigt. Jeg ved ikke, om I kan se. Er det rigtigt, Helle? Det er selve omslaget, og så indsatshaløjen der. Lisbeth, det er sådan en her. Det er en eller plastikdut. Plastikflaske. Som jeg så har proppet noget bogbinderlim i. Nå, men vi tager den her. Og lige bliver bundet her. Vi skal lige have et lille hul i den der. Og har jeg den her lille. Jeg har ikke de der crocodiles. Eller krokodille, eller hvad det er, de bliver kaldt for. Så tager vi den her. Ned i her. Det kunne godt være, at vi lige skulle have en forstærker på herinde. Og på den anden side også måske. Lad os lige prøve at kigge på det. Vi har jo den her forstærker ting her. Har jeg ikke noget... Vi kan tage noget af den her, som jeg har skåret af. Sådan der. Så vi tog, det er rimelig tykt. Det er både noget fra et nodehæfte af, og så noget karton, jeg har lige med sammen. Jeg tænker, vi bliver nok nødt til lige at proppe dem ned her. Det er godt nok stort. Ja, det gør ikke noget. Vi putter også lige noget sværte på her. Ja, man skal passe på, at det hele ikke bliver kaffefarvet. Jeg kan så godt lide det. Jeg er helt med det. Jeg ved ikke, hvorfor. Det er også derfor, jeg tænker, at det her bånd her skulle ikke have for meget. Sådan der. Lige må vi lige dem på. Men noden her, den skulle næsten om på den anden side her. Så man kan se den. Bare lidt. Så tager vi den anden her. Og mussertid. Og. Så kan man nogenlunde mærke, hvor den skal sidde. Ho, ho. Den er ved at gå op her. Det går ikke. Sådan der. Og så en med den her. Ja, det der fumlefinger. Det er ikke så godt så. Så. Sådan der. Det vender den godt nok den vej. Det bliver vi lidt nødt til. Sådan der. Nå, den ændrer selv stien. Fedt med det. Og så skal vi lige have noget bånd på den. Og der har jeg en lille fin en hernede. Jeg sad lige på alle fingrene her. Så jeg bare lige sådan en lille tynd en her. Kunne man binde en lille. Bare sådan en lille knude her måske. Hvis den vil.
Sådan der. Det er bare en ganske almindelig knude. Nå, min kaffekop. Ja. Den er fin, ikke? Det er min tæve, der sidder her. Jeg kan ikke rigtig... Man kan ikke rigtig se det. Men jeg har kaffe i min kop. Men jeg glemmer det bare, så det sidder fast op i kanten. Det er så irriterende. Og så tænker jeg, så kan man lige gøre sådan her. Sådan der. Vi kører den herned til. Sådan der. Og. Jeg kan bare lave sådan en lille bitte sløjfe her måske. Nej. Det blev bare lige sådan en grim en. Det blev ikke så pænt faktisk. Det kan jeg ikke lide. Så jeg kan blive deroppe igen. Vi klipper det bare op. Ja, så sidder den meget fint der. Jeg lægger lige den her væk, inden jeg bliver irriteret. Sådan der. Den får lov til bare at være sådan her. Færdig bum. Og den kan vi putte ind i her. Så kan man altid prøve en ekstra hilsen ned i den, hvis man har lyst til det. Og jeg lægger lige det der dagnummer. Så tænker jeg, at vi kan putte den her fine ind her. For jo, man lige kan se den der. Vi kan gøre det, som vi gjorde før. Ses det ikke så tydeligt. Sådan der. Ja, så tager vi på der. Når jeg laver album, så er jeg ikke så god til det der med at pynte det med det samme. Det er lidt fordi jeg vil gerne lære det ordentligt. Men det kommer også stille og roligt. Sådan der. Og ja, der er forsinkelser på, Annette. Vi bliver sat skævt pyt med det. Tænker måske, vi kan sætte sådan en. Throw kindness around like confetti. Kast med en masse godhed rundt omkring, ligesom confetti. Den er da meget sød, der. Det skulle vi putte på her. Jeg tror, jeg vil have den på her. Så. Kunne det være, at man skulle proppe noget konfetti ned i, måske? Lad os gøre det. Nu bliver det bare ikke rigtig konfetti. Det bliver sådan nogle her, ned fra Netto til en tier. Bare for at lave sjov. Så holder vi op her. Nu ved jeg godt, at det ikke er rigtig konfetti. Sådan. Så er der lidt ned i. Så tror jeg, vi skulle binde den rundt der. Ej, den holder sig fast her, tror jeg. Så. Og det var en sjov ting. Sådan. Nå, det var herinde. Og det var her.
den har problemer med at lukke ordentligt her. Jeg tror, det er på grund af den her, der er nu for tyk herinde. Gør, at vi bare skal have en lille en. Skal bare tage den her. Den er ikke så tyk i det. Vi prøver lige. Nej, det er samme. Den er stadig tyk. Hvad kan vi så tage? Hvad er det, der sidder og bukker? Det er den der, tror jeg. Nå. Skidt pyt. Så kan vi måske tage en af de her. Sjove ting her måske. Sådan en tekst her. Sådan der. Det passer også bedre, synes jeg. Det er den side. Så går vi videre til næste side her. Og det her, det har været samme som den her. Men her, der har jeg bare sat dem sammen hernede i den her ende her. Så jeg har fået en flap herover. Som I kan se, så er det en dobbeltside her. Og en flap her. De hører sammen. Og jeg har lavet sådan en sjov lommeting. Jeg tænker, vi skal måske have puttet et eller andet på her. Lidt blomster måske. Det ville da være meget fint. Eller en ugle. Den er faktisk rigtig flot, den uge. Vi kan også tage... Den var for stor. Og den var lidt mindre. Jeg tror, jeg holder mig til den her. Og så skal vi lige have sværtet dem. Ja, det kunne man sagtens gøre lige stemple det engang. Ville det være en super god idé. Jeg havde faktisk også taget et stempel frem. Jeg tænker, at det kunne jeg da bruge på nogle af alle de der bare sider. Men vi kan jo også bruge noget af de der, som jeg plejer at bruge til, når det er, at vi laver mixmedia. Det kunne også være lidt sjovt. Og nu sætter jeg den kun fast her og her. Fordi så kommer den også til at fungere som en lomme. Det kunne være lidt sjovt. Bare lige ud af siden her. Sådan der. Så er det ind her. Så skal vi putte den her ned i. Sådan der. Og... Kan vi putte en blomst i? Nej. Jeg tror, vi skal have en af de her. Heroverfra, tror jeg. Den der er limet jo. For noget tid siden. Nej, de er heller ikke limet. Limet er slet ikke nogen gange sidst, eller hvad? Nå, så er den her. Den kan vi da lige give lidt sværte på. Så det ligner ligesom, om det er en gammel en. Ja, der har vi jo sådan nogle små blomster nede i, som vi har fået lavet for længe, længe siden. Og i øvrigt så er vi... Vi er meget tæt på at være på de der 250, så jeg kan give den der lækre gave der væk. Så I må godt være sød og dele og alt muligt, hvad I nu kan. Det kunne da være rigtig hyggeligt, når det var, vi kom op på de her 250, fordi så får I den der lækre gave, og der er hemmelige gaver med to oven i købet. En fra Gitte fra hobbybruden, og så en fra mig. Den skulle herindunder. Se,
Sådan der. Så er det blomst, blomst. Det passer meget godt. Og heroppe i. Jeg ved ikke, om vi kan have den her måske. Det kunne vi godt. Det var den med noget indeni, var det ikke? Nej, det er den uden noget. Så er den med noget indeni. Den der. Kunne vi ikke lave et andet sjovt med det her? Hvor gør jeg det indtil det stempel der? Du. Nå. Det er selvfølgelig blevet væk i farten. Det var næsten en med masser af tekst på. Så tager vi lige med sorte akrylik. Og så gør vi det, at vi bare lige tager det her. Og skal nok ikke lige være nede på min bog her. Sådan. Så står der lidt. Og så tror jeg lige, at jeg fjerner den sorte, så måske finder en. Den brune der i stedet for. Kan jeg lige have en vådserviet, der lige renser den. Jeg synes godt nok vejret, det har en tendens til at lige at skifte op og ned i grader her hele tiden. Så fryser man, fordi graderne er så små, og så skruer man op på radiatoren, og så bliver det varmt og i hver helvede. Nå. Skulle vi ikke lige også have et eller andet heroppe? Jeg havde sådan en fin blomsterstempel. Hvor er det, at den også havde sådan en hel pose her med alt muligt også. Ved du hvad, den ligger nok her nede i. Måske ikke. Nej, den har simpelthen forlagt sig et eller andet sted. Åh, hvor er de irriterende. Åh, det ligger her. Det er det, der var med til min lille... Den der Sissix. Jeg tænker, vi kan jo tage den der... Åh. Oh. Ikke hjertet. Den der Hello på nogle af dem måske. Klods her. En lille hello. Jeg kan vide den der. Nej, ikke på den der. Lad os se. Der er også den her fine en her. Vi kan lave det på den her. Den ser fin ud, den her. Men jeg håber, den vil stemme ordentligt, når nu jeg har alt muligt ned under. Og den bliver fin. Vi har også det lige svære kanter her. Og den dej, jeg har brugt her, det er den der. Det er også fra Sissix af. Der var både dej, og der var stippelsæt med. Det synes jeg er meget fedt. Se. Jeg tager bare lige tilfældigt her. Vi går lige videre her.
det kan vi da lige have her. Det passer jo perfekt. Hello. Hello, good morning. Ja. Vi har lige med en her. Skulle så ikke lige sværte den? Nej, det bliver for meget, tror jeg, med den der. Det kan vi sætte herover. Lad os se. Hvad skal vi putte herop? Nu har jeg puttet et kort op. Måske skulle jeg så bare fjerne den her. Og sige, sådan er det bare her. Så bliver den heller ikke for tyk. Det er måske også meget godt. Ja. Sådan der. Og den fik vi ned i. Så kan man måske tage noget af det der tekstræs og lige proppe rundt her. Det ville faktisk være meget flot, tror jeg. Så vi tager noget af det her hernede. Ja, yes, det er ikke så tosset endda. Det var en god idé, du fik der, Annette. Skis mig godt, du. Og så den der. Havde vi ikke også en side herover? Jo. Der kan vi da også lige prøve at stemple noget af det der. Det så da brændt godt ud. Hvis I kan høre lidt i baggrunden, så er det bare min mand. Han starter et nyt job i morgen, så det er jo dejligt. Og ind med den der. Sådan. Den her sidder der ikke noget. Så skal vi også lige have lidt her på. Nu går der helt sport i det. Men det gør heller ikke noget. Tusind tak, Annette. Ej, hvor bliver den fin nu. Nå, jeg troede, der sad noget fast på. Det gjorde der så ikke. Og herinde, der kan man også nogenlunde se, hvordan den er brygget sammen her. Ned her. Ja, den går ikke hele vejen helt ned til. Jeg er bare svært ned i kanten. Nå, vi skal have fundet på et eller andet sjovt data. Og jeg tænker ikke et kort mere. Det var hele min, den her. Det er den. Sådan ser den ud. Rigtig, rigtig flot. Den der var for smal. Jeg skal lige kigge her, hvad vi har her i rodet. Vi har jo lidt af hvert. Nej, den er også for smal. Lad os se. Måske skulle vi bare tage den her igen. På Østergade nummer 5. I København. Og portofrit. Det er sjovt at sidde med sådan nogle gamle nogen her. På Røde Konge på Kinect, ikke? Jeg kan lige se, om der var noget andet, jeg kan bruge. Lad os se. Vi har fået sådan en baggrund her på et tidspunkt.
af en af mine søde scrapveninder. Og det er bagpå sådan en her. Det tænker jeg, det kan vi måske prøve at se, om det matcher ind. Det gør det ikke, desværre. Så lad mig se, hvad vi ellers har i her ved gemmerne. Så har hun lavet sådan en her. Sådan en her. Det er lige voldsomt nok farver. Og ja. Nå, lad os se, hvad vi har hernede i den her så. Det er noget fra nogle af mine scrapveninder også. Tænker måske, der kunne ligge et eller andet. Her er der noget med nogle faner på. Det er næsten for stor. Det er jo lidt sjovt med fanen der. Det var så at klippe den ud. Lad os så se, om vi kan finde noget andet sjovt. Men nu ser jeg lige nogle af alle de her bøger halløjer her. Jeg har faktisk farvelagt nogle. Jeg skal lige kigge efter den her nede i den her. Jeg har sådan nogle her. Og jeg har sådan nogle her. Vi kunne da godt lige lægge en regning ind i. Jeg tror, det var meget sjovt lige at lægge en regning ind i. Har jeg ikke helt, der er farvet rigtig godt job den der. Det kunne da være lidt sjovt. Det her stempel, det er et, som jeg har købt af en privat person på et eller andet tidspunkt. Jeg mener, det er noget AliExpress eller eBay noget. Jeg er ikke sikker. Du må ikke hænge mig op på det. Jeg købte jo en masse af en på et tidspunkt, lige da det var, jeg startede op. Der vidste jeg jo ikke bedre. Nogle gange har jeg givet dyre domme for nogle af mine ting, hvor jeg tænker bare bagefter, når det er, man har fået lidt mere forstand på det. Hold op! Man har godt nok været naiv. Men det er igen, når man så er ny, og så ved man ikke så meget, og alt det der. Men pyt! Af skade bliver man klog. Nå, vi tager den her regning her. Jeg tænker, den kunne være rigtig, rigtig sjov at have i. Vi skal bare lige klippe den til, kan jeg se. Det er bred nok, så den kan gå ud. Måske skulle jeg lige klippe den først. Jeg mener, at det er lige går herned til. Jeg ved, hvad vi gør. Vi folder den der. Vi folder den. Så kan man altid folde den ud igen. Så kan man ikke se i alt kroner. Sådan der. Og så får det her, det lige kan komme til at se lidt sådan gammelt ud også. Så gør vi bare sådan her. Så. Sådan gør jeg altid med mine ting. Så. Og så har jeg lavet det. Først en bue ned her, og så bagefter så har jeg lige taget ud siden her, fordi ellers man har så svært ved at åbne dem. Så jeg tænkte lige, hvis man lige gør sådan der, så kan man lige tage ned her, og så kan man åbne op. Skisme smart. Ja, sådan der. Den ser lidt ud. Vi skal lige have den til at se lidt brugt ud her. Så fik vi også en regning på. Bladrer vi videre her.
Der synes jeg ikke, der skal være noget her på. Der er den der uld på. Den er rigtig flot. Men så har vi den her. Der tænker jeg, vi skal lige... Nej, jeg tror faktisk ikke, vi skal gøre det her. Så der har vi noget skrift på. Der skal vi måske have en... Lad os se. Det ville da være meget sødt til at have liggende lige her. Men hvad det gør jeg med det samme? Den lige må jeg på. Jeg har så meget rod på mit bord nu. Og nu skulle jeg ikke tage den helt ind til jo. Den var jo lidt bredere end... en duden her. Så. Der bliver den fin. Og derinde i, der tænker jeg, vi kan putte sådan nogle her. Det har været bare sådan en rund en. Så jeg flækket den over, og så har jeg bare sværtet den til. Sådan der. Og så kan vi måske lige lægge et brev eller et eller andet ind i, måske. Lad os se, hvad vi har her. Måske den her. Åh. Det er ikke meningen, vi skulle med ind. Vi tager lige ud igen her. Godt. Sådan der. Så. Og der er bare bundet den her fast rundt om den ene, og så er jeg bare viklet den rundt om. Og herinde. Skål i kaffe. Godt nok blevet koldt nu. Hej Margit. Ja, det er en god måde at bruge regningerne på, ikke? Og mange tak. Og hej Nadja, velkommen til. Nå, lad os så se her. Nu kan I se. Nu har jeg proppet for meget i, så nu begynder den at åbne sig her. Kan I se der? Den skal vi lige have mast ind på her. Vi skal endelig passe på vores side. Lad os lige se her. Jeg tror, den er der nu. Jeg tror, det er, fordi jeg rev så meget i den på grund af regningen her. Sådan der. Jeg tænker, at vi kunne måske have den her. Lidt sjove ting her indenunder. Jeg synes også bare, det er synd, fordi... Prøv at se den her. Det er Kongelige Hof planfabrik. Der skulle nok stå piano. Det står der også. Piano fabrik. Og det er i 1910. Det er jo vildt imponerende. Så skal vi ikke bare sige, at den skal bare være fin, sådan. Lukker vi den her. Og der har vi så den her. Og så den anden vej her. Springer vi lige den derover. Så har vi sådan en her, vi også har lavet. Og dem her, det er igen, det er lineal, jeg har brugt. Jeg vil godt prøve at vise, hvordan vi har lavet det, hvis jeg kan finde min lineal. Den ligger hernede, tror jeg. Nej, det gør den ikke. Det må være en anden dag, hvor jeg skal vise nogle tricks. Den er her.
Det er sådan nogle her. Det er også noget, som jeg har fået med på et tidspunkt, som jeg har købt et eller andet af en. Og jeg har aldrig vidst, hvad de rigtig var til. Men så jeg så en video på et tidspunkt, og så tænkte jeg, åh ja, det ser godt ud. Det man gør, det er, at man tager bare noget papir her. Lægger man den ned på. Og så rører man bare til her. Og så her. En fin kant. Og det er også på den modsatte side. Jeg vil så også prøve det herovre. Det går nok lidt svære. Oh. Sådan der så. Det kan man også bølge. Måske kan man bare gøre det med noget karton. Det er måske nemmere, det ved jeg ikke. Og så får man nogle fine nogle her. Nå, lad os se. Jeg havde fundet på et eller andet til den der, synes jeg. Og det er bare med at finde det igen. Det var noget af det her. Der er også noget papir for noget på et tidspunkt. Måske skulle vi lige spære den en gang. Nej, ved du hvad? Den tror jeg, vi springer over den der. Og så tror jeg, vi tager en af mine duller her. Det er min yndlings. Hun er bare så bedående. Jeg er helt vild med hende her. Jeg kunne man også sætte på her. Skulle vi måske prøve at sætte... lad os se, vi har jo så mange ting her jo. Jeg tror i hvert fald, jeg vil gerne have det her heroppe i. Det kan vi også lige give noget stempelræs på her. Jeg kan se, der stadig lige sidder noget sværte her på. Vender vi den bare den anden vej. Så ja, fantastisk. Det kan man skrive på bagsiden. Så vi springer den derover. Så vi måske sætte dem her hernede i, sammen med. Den svære, det vi i hvert fald lige. Sådan der. Den hedder Jesper, så tager vi den her. Hvis den kører overhovedet bare ned, kan den godt. Og så går den lige på et hængende hår. Sådan der. Og så tror jeg, vi tager hende her. Og det kan tage. Ja, det gør vi. Giver hende lige en klat lim i nakken. Sådan der. Sådan. Ja, man får hurtigt nogle behov, når det er, man ser noget på Facebook. Det er noget værre ud af det. Eller på YouTube også. Og den her tænker jeg, at vi skal have hernede igen. Vi vender lige med den der. Og som sagt, der har jeg bare taget et karton, der er formet som et træ. Jeg mener faktisk, at jeg får en af de der kits for Picturing the World. Jeg mener, det er derfra, at jeg har den. Eller også er det i Tonic Studio. Og den hedder Tonic Craft Kit. Jeg må hellere huske at sige det rigtigt. Og her i morgen, der kommer der to videoer op, og jeg laver udpakning af dem begge to. Både Tonic Studio og så med Picturing the World. Og så laver jeg udfordringen
med Picture in the Wall. Men det kan I kigge på i morgen. Jeg tror, vi tager bogen her. Ned i zoombryderbæltet her. Sådan der. Og hvad havde vi herinde? Det var den derinde. Ja. Og så tager vi den her. Så har vi en flap her. Og der skal vi så også putte noget ind i her. Jeg tænker måske den her lomme. Det er også med det der træ der. Og dem der, der har jeg bare gjort det, at jeg har lavet nogle buer. Og så har jeg klippet efter det, og så har jeg hullet det bagefter. I kan godt se, at det er bestemt ikke klippet lige. Det gør heller ikke noget. Det har sin charme. Er det hjemlade? Nå, lad os se, om vi kan putte et eller andet sjovt i den der. Jo, vi har den her på sidst. Vi har et eller andet i. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Lad os kigge. Hvad har vi hernede i? Vi har små blomster med i. Se nogle fine små blomster, vi har fået lavet her jo. Sådan der. Ja, ja, ja. Jeg tror, vi propper den ned i lommen her. Så vi har noget sjovt med der. Sådan der. En lomme i en lomme. Og på med den klap der. Og der er jo så også magnet i. Så har vi de her sider her. Og der lavede vi jo den her sidste gang også. Den ville jeg godt have med et eller andet sted her. Måske med en klemme kan man måske putte den på. Nej, det bliver for stort. Nå, vi må bruge den i noget andet, så. Ja, den bliver for stor at have her. Jeg kan prøve den hernede i. Hvis vi nu vender den her vej. Hvordan ser det så ud, når det bliver låget? Ej, det kan man ikke. Nå, jeg må bruge den her på et andet tidspunkt. Må se, vi havde jo også alle dem her, vi fik lavet her sidst også. Kan lige have de her op. Vi har jo lavet en masse ting her. Den her, der tænker jeg, at vi skal have sat den i ryggen. Det er sådan en her. Det kunne være lidt sjovt at sætte den i ryggen. Vi havde nogle af dem her. Sjove nogle her, vi kunne putte i den der. Den her. Enjoy the moment. Den skal vi da helt klart have nede her. Sådan der. Og så har vi sådan en her, celebrate. Ja. Ej, heller ikke. De matcher ikke helt lige. Det er på bagsiden af en båd. Nå, lad os så kigge herovre. Ikke nogen af dem der i hvert fald. Lad os se, hvad har vi her i den her. Jo, jeg har også siddet og klippet alle de her mange sommerfugle. Måske vi kunne få plads til nogle af dem rundt omkring her. Nu sidder jeg og klipper ud her i dag. Og vi har lavet den her, hvor der er vi også har noget ned i. En lille fin en. Ja. Hvad har vi her? Ingenting. Så har vi noget her. Det er det, vi lavede ud af madpapir. Med noget washi tape i. Det var da lidt sjovt. Det kunne vi da også lige bruge. Måske hernede i stedet for. Det kunne da være lidt sjovere. Og den her bag. Sådan der. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det kan I godt. Vi skal se, om vi kan finde flere små ting her til. Og ja, det var også det her stempelsæt, jeg fik. Det har jeg fået af en... Scrapping, der bor over i England.
Det er Mandy, jeg har fået den af. Nå, lad os se, hvad har vi herude siden? Der har jeg faktisk et ur, jeg tænkte, jeg godt kunne tænke mig at få med ind i på en eller anden måde. Jeg satte det rigtigt her. Det kunne da godt være herude på vores album her. Ja, hvorfor ikke? Det er typisk, nu gider lige, men kan virke. Så går den der. Sådan. Skal vi lige se. 1'erne er der. 12'erne er der. Sådan der. Så har vi den på. Og vi må se, om vi ikke kunne finde nogle flere ting, vi kan putte ned under her, til de bliver for store. Ja, ja. Den kan da godt være der. Det her. Skal vi putte den her udenpå? Måske. Så slår vi af. Se, den kan godt ligge dernede. Skal vi lige lime den en gang? Sådan. Og sådan. Det var også meget sød, den her. Nå, vi har lidt forskellige sommerfugle og sådan noget, vi kan putte ned i. Og lidt blomster. Det passer jo meget godt. Blomster og sommerfugle. Sådan. Så har vi dem. Man kan også gå ind og lave tabs på. Det vil sige, man laver sådan en her i dobbelt og sætter på hver sin side. Jeg har faktisk lavet den dobbelt her. Du ikke? Sådan der. Så kunne man gøre det, at man lige limede den på, for eksempel her. Og satte den herude. Fordi så kan man så se det, når man har den sådan her, så ved man, at det der, og så kan man skrive et eller andet på, hvis det er det, man har lyst til. Men sådan et album laver jeg også på et tidspunkt. Så jeg tror faktisk, at vi er ved at være til vejs ende. Bare se løje her. Sådan der. Og så på bagsiden her, der havde vi den der metalbørn der. Den var der. Nu putter jeg ikke skruerne i, som der ellers hører til. Men jeg limer den på i stedet for. Og jeg gør det bare herude siden. Måske også lige herude på kanten, hvis man kan det. Sådan der. Sætter vi den her op. Sådan. Det er så noget, man nok skulle have puttet på, som noget af det første ellers. En god ting, det er altid at bygge siden op, eller coveret op, eller hvad det er, hvad man har lyst til at kalde det. Sådan der. Og så kunne man prøve en lille skrift ind. Jeg har noget skrift liggende et eller andet sted. Har jeg ikke
kan ikke finde noget. Men ellers så kunne man også bruge sådan en her og putte på, og så bare skrive et eller andet. Det ville også være meget pænt. Og der er også nogle her, man også kunne putte ind på. Og så skrive. Men jeg tror, den er der. Nå, vi skal nok også lige have et eller andet til at lige at lukke det her. Og der har jeg så fundet dem her. Jeg er totalt vild med dem. Det er nogle smykker, som jeg har købt af en, der stopper med at lave smykker. Sådan der. Sådan en fin en her. Jeg tænker, vi kører den ind igennem. Nu er de ikke lige lange, men pyt med det. Det kan jeg lige heldigvis lave om på. Tykker vi bare lige over. Sådan der. Skal vi se, om vi kan få den ind igennem. Og så skal vi køre den ene igennem, og så binde en knude sammen. Det tror jeg er smartere. Sådan der. Så binder vi lige en knude her. Jeg må sige, der kan proppe sådan en her. Jeg har sådan en lille sød flaske her. Så hvis vi gør sådan her. Sådan der. Og så kan vi putte flasken ind her. Så kreativ man er. Hold op. Sådan der. Der. Og så binder man så knude. Og bare lige en til, bare lige for en sikkerheds skyld. Sådan der. Gør den her til at vende den anden vej. Sådan der. Og så den der ned. Så kan man lige køre den ned her sådan. Put. Og put. Så har vi det hængende her. Det blev da meget pænt. Ja, til mål 6, så vil jeg også være helt perfekt. Dem har jeg faktisk lige hernede, for de skal være løg. Så. Jeg har der nogle her. Så kan jeg måske proppe en på et stykke karton, og så lige proppe den ind lige her. Det gør jo ikke noget, den vender den anden vej jo. Et pyt med det. Kan vi lige se her, jeg har noget her igen, vi kan bruge. Det var en god idé, Helle. Nå, færger med mig, det skæv. Ja, lad os se. Take me by surprise. Den var da god. Hidden by shadows. Make me a promise. She kept her word. Magic is truth. Ja, det kan man også godt gøre med nogle nøgler. Dem har vi også nogle stykker af et eller andet sted.
Love is spontaneous. Man kan gøre rigtig mange ting. En chatterbox? Nej. Det er svært. Do all the good you can. Den tror jeg skal eje. Og mit lille stykke karton her. Se lige her. Det passer bare perfekt. Godt nok møgskæv. Men pyt med det. Så vi kan få den ind i. Trummer. Det kan vi ikke. Den er bare lang. Nu prøver det igen. Sådan der. Så burde den i hvert fald kunne komme ind i nu. Se løjer. Ta-ta-da! Do the good you can. Ej, hvor godt. Tak for tippet, Helle. Det var suveræn. Dem lægger vi lige ned igen her. Skal vi så lige tage en rundtur i det hele her? Vi skal lige her rydde det her lige lidt af vejen her. Jeg har heldigvis bare lavet en kurv herovre ved siden af. Jeg kunne bare proppe ting op i. Bryt. Den her kan komme herover. Sådan der. Så fik vi hurtigt ryddet op på bordet her. Ta-ta-da! Hov. Sådan. Lad os så kigge på det her. Vi har en fin ryg her. Do all the good you can. Gør det bedste du kan. Og det er en John General. Med nogle dudelutter på. Sådan der. Og det er bagsiden. Vi åbner op her. Og har sådan fint, fint papir. Åbner vi op her. Throw kindness around like confetti. Kast din godhed omkring, som det var konfetti. Og der har vi prøvet nogle af de her sjove noget i. Se, dem her. Ja. Sådan der. Og så kan vi åbne den op her. Og så er der sådan en fin en her. Der er ikke noget på bagsiden. Sygrøver skat. Eller hvad det hedder. Skal det gå? Og så åbner vi op her. Og der har vi lavet det som en lille lomme her. Do it. Og her. Do it. Og så er der op her. Sådan der. Noget med den. Så vender den op her. Det er stadig et andet kort der, man kan se. Og det er bare sådan en lille sød en her. Og en lille lomme, der er blevet lavet her. Sådan der. Vi har en regning. Holder sammen. Og putte ned i. Sådan der. Der. Og så har vi en lille en her også. Jeg kan ikke huske, om jeg putte noget ned i. Det har jeg ikke. Ingenting er der ned i. Det må vi lige lave om på. Vi kan putte et kamera ned i. Bare fordi vi kan. Sådan der. Og så lukker vi den bare sådan her. Sådan der. Og vi har taget de der manchetter der. Og de er halveret.
Sådan der, vi åbner op her. Bare pynt. Åbner op her, så har vi tag her. Og to små dutter her. Og en skøn pige. Og vi har den her bog her. Og her er en flap her. Og vi havde en lille lomme her med washi tape. Og vi havde den her med nogle fine blomster. Sådan der. Derudover, der har vi så de her tag her. Og en tag her. Med en lille blomster. Og en lille kuvert. Med nogle blomster og sommerfugle. Sådan der. Og lukker lige ned der. Så bliver vi simpelthen færdige med vores søde lille album her. Sådan der. Det næste album, vi skal i gang med, det er et, der er noget større og mere i mappe-agtigt. Jeg skal prøve at vise det. Tusind tak, Anette. Kan I se her? Det er det næste projekt. Og jeg laver det helt fra bunden af, selvfølgelig. Det er sådan en fin mappe her. Eller album. Og den er rimelig stor. Og har en del blade inde i her. Men det viser jeg meget mere af i en anden film. Hold op, jeg kunne klare det inden 2 timer. Fantastisk. Men jeg håber, at I godt kan lide det, I har set her. Og I også vil hoppe ud i det. Vi kan sætte en sjov lille konkurrence i gang. At I får en lille uge til at lave et album. Det er lige meget, hvordan det ser ud, og hvor stort det er, og så videre. Det har ingen betydning, bare det er et album. Og I så sætter det ind under, hvad hedder det? Når det opslag, jeg laver, der sætter jeg så et billede op i den her, og så kan man sætte jeres bidrag ind under. Og I får som sagt en uge til at lave det i, og så vil gevinsten være endnu et stempel fra Gitte, som er hobbybruden. Og så kommer der lidt papir med, det er karton i de forskellige farver. Det er, hvad præmien er. Jeg vil ikke vise jer gaven. Men nu ved I i hvert fald, hvad det er. Og det kan også godt være, der kommer måske en lille sjov ting med ekstra. Men I har en uge til det. Så jeg håber på, at jeg ser en masse fede album. Og husk nu, det behøver ikke at være stort. Eller noget som helst. Det kan godt være sådan et lille lidt. Det kunne også være sådan et som den her, som jeg havde lavet her. Det er jo også et lille album. Og det var det, som jeg har vist en gang med filmen. Og det kan være sådan et her. Fint lille album. Det kommer vi også nærmere ind på et andet tidspunkt. Det laver vi også. Så god fornøjelse derude. Og jeg håber, at vi ses. Tusind tak, Maj. Eller Marit, undskyld. Og det var dejligt, at du også kiggede med. Det var skønt. Tak for det. Og husk nu, når det er, jeg får lagt den her film op, så lægger den som min YouTube. Og der må I meget gerne gå ind og synes godt om, og så dele den med jeres venner og veninder. Og vi skal jo gerne helst op på de der 250. Så den store præmie kan komme ud. Og jeg glæder mig bare så meget. Men I må have en dejlig aften, og vi ses derude. Pas på jer selv. Hej hej!